Ej, hvad er det? I dag er det bare en normal tirsdag, og klokken er lidt over 16. Jeg har 4 moduler, og jeg cykler hjem i regnvejr. Jeg forstår ikke, det er lovligt at have 4 moduler. Det er, altså 8-16, som om at man kan klare det. Og vi har så mange afleveringer for gymlivet. Ej, vil I se noget nice? Jeg har fået min bog hjem. What the heck? Okay, så min bog, den ser sådan her ud. Det, altså, det er for sindssygt. Det er så mærkeligt at have den i hænderne. Sådan, det er virkelig en drøm, der er gået i opfyldelse. Det, altså. Og min bog, den hedder Untitled. Louise Madsen bag facaden. I Untitled fortæller Louise Madsen for første gang sin historie, som hun har oplevet den. Om ungdomslivet i København, tilværelsen som en af Danmarks største influencer, venner, kærlighed og fester. Men også om den voldsomme hate på de sociale medier, som ændrede hendes tilværelse. Untitled er også Louise's samling af alt det, der inspirerer hende, og som hun ikke sætter titel på. Untitled. Tegninger, lyrik, citater og fotografier. Det er Louise's scrapbook med alt det, der betyder mest for hende. Det er Louise Madsen bag facaden. Men i hvert fald så udkommer den 12. oktober. Og ja, så har jeg bare skrevet om sådan der alt, jeg har været igennem. Og jeg skriver nogle sindssygt personlige ting, som jeg aldrig har fortalt nogen før. Og jeg forklarer en masse sådan, jeg fortæller en masse storytimes om ting, der er sket i virkeligheden, hvor folk er kommet hen og chikanerede mig helt sindssygt. Og jeg fortæller min allerstørste hemmelighed, som jeg har holdt hemmeligt i siden den 16. juni 2017. Så det er pænt lang tid siden. Det er i hvert fald over et år, næsten et halvandet år siden. Så ja. Og så kommer jeg også på bogture. Jeg ved, at jeg har den bogtur fra Sjælland, men der kommer også en fra Fyn og Jylland. Den har jeg ikke modtaget lige nu, hvor jeg står og filmer det her. Men hvis jeg har, så kommer den her. Jeg har sindssygt travlt. Jeg har slet ikke fortalt, hvad jeg skal i dag. Jeg skal til gallapremiere på Albert Dyrlunds nye film, som hedder Team Albert. Og der skal jeg hen sammen med min veninde Laura, som er min ledsager. Ja, jeg skal virkelig, virkelig gøre mig klar, fordi jeg skal på rød løber og alt muligt. Jeg har fucking tøjkris allerede. Jeg har ikke engang kigget på det, men jeg ved det bare. Og jeg sådan ryster, fordi at jeg er så sulten, så jeg skal virkelig ned og have noget mad. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der er mærkelig, men jeg kan altså godt spise ost rent. Hello and welcome to my, yes. I don't know what to take on because it's like a gala premiere. Ej, og så skal det også bare storme, altså. Fuck, hvad er det? Prøv at se, hvor meget det stormer. Jeg gider ikke ud i det der. Altså, det skal være pænt, men sådan, ikke sådan alt for pænt, du ved. Ej, det mener de kræftede ikke. Hvad skal der ske? By the way, jeg har lige lagt min acne-video ud, og der er alt muligt, der skal være. Okay, det går amok. Træerne vælter. Folk flyver rundt op i... Jeg har lortetravl. Gæt, hvem der lige har haft mega meget stress på. Ikke mig. Jeg har haft sindssygt meget stress, men det føler jeg bare altid, jeg har. Så lige nu, der drøner min runde til stationen. Så jeg kan nå mit tog. Ej, er det ikke dit debut på min kanal? Ej, hvor ser jeg hvid. Har du været med på min kanal før? Ikke sådan rigtigt, hvor... Jo, i din fest, så snakker jeg med den anden Laura. Nå ja, det er rigtigt. Og så fortæller vi om, hvordan vi mødte hinanden. Det her er mit bedste veninde, Laura. Det ser virkelig hvid ud, Louise. Vi står lige ved hovedbanegården, og vi skal have en taxa. Er den der ikke fri? Jo, skal vi spørge? Jo. Er den fri? Yes. Vi skal til Imperial. Ja. Har du fået lavet falske negle? Ja. De er virkelig pæne, men tak. Var det dem fra Guldtuben? Ja. Vi har lige taget billeder med nogle søde piger. Man skal lige sikre sig, at vi ikke kommer ulovligt ind. Det ser godt ud. Værsgo. Og der... Bro er ret lækker i virkeligheden, synes jeg. Så er Louise, hun har lige fundet sine venner. Men skulle du have taget billede? Ja, jeg synes, det var en fejl. Nå, vi er kommet ind, og jeg skal lige til at få den røde løber. Hej, vloggen. Så Louise står og venter. Så jeg bliver lige interviewet af en lille, en sød lille. Se en drømmescenarie der. Ja, der får ikke mig med til det middag hyggen. What? Ej, hvorfor går du med halskolade? Ja, for kølade. Det er der, man har en kæreste. Kom som help, kom som help. Hold kæft, mand, der er vi lige pludselig. Skål for det. Hej, Musi. Hej! Hej! Det er bare sådan et vi har den samtale. Gå lige væk. Hej, nej til siden. Det er blevet en af 20 minutter, 25 timer, ikke?
Hun gør det helt frivilligt. Jeg kan godt se, at jeg er meget varm i hovedet. Og jeg tror, alle sveder lige nu. Vi har lige haft mega travlt, fordi vi skulle lige snakke med en masse mennesker og sige hej til en masse. Ja, så lige nu der sidder vi i hvert fald inde i salen. Det er rigtig pænt i det der lys. Tak. Han går ikke sindssygt hurtigt. Ja, jeg skal præsentere filmen, fordi det er som sagt min film. Tusind tak alle sammen. Rigtig dejligt. Kom, lad os tur på en fadbomse. Vil du lide det, Louise? Ja. Prøv at kigge her, mand. Det er mig. Det er over til mig. Ja. Hvor mange stjerner giver du ud af 6? Mener du det? Det er virkelig glad for, mand. Jeg skal lige have over hårdt væk, og. Jeg skal være med. Ja, vil du ikke, please? Og vi skal lave en vildt ret. Vi laver Louises egen ret. Ja. Det glæder jeg til. Jeg glæder mig allerede, for jeg har set billeder af den, så jeg glæder mig sygt meget allerede. Vi skal til Japan. I morgen. Åh. Var det, er det i morgen? Det er i morgen. Ja. Om 12 timer. Hvornår lander jeg? Ej, kan I godt huske ham her? Nu skal vi på Irish Pop. Jeg ved ikke, hvad det er, men Louise, hun siger, hun kan få os ind. Nej, det er Jonas, der kan få os ind. Jeg har ikke sagt igen. Skriv noget i kommentarer, at de skal begynde at lave Utmost igen. Jeg har ikke sagt igen på øen. Jeg siger bare, er det ikke der, vi sagde, at de gerne vil have det? Eller de andre gerne vil have det? Det er ikke det. Klokken den er midnat, eller sådan noget. Den er seriøst 2 timer over min sengetid. I dag har været en fucking fed dag. Og jeg tror, at jeg laver den her vlog endnu en dag, så I også får at se i morgen, fordi der skal jeg til sådan Maybelline middag med Charlotte Caroline. Fuck, det bliver hårdt at stå op i morgen. Jeg er røvtræt. Jeg har lige været i bade, og jeg har lige gjort mig lidt smule klar, så jeg ikke ser så træt ud. Og spise noget morgenmad. Og nu skal jeg egentlig bare til at være i skole. Yes, det regner ikke mere. I dag du skal være i skole til kl. 14. Så det er meget luksus. Det er i hvert fald ikke en lang dag, ligesom det var i går. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal have. Jeg ved ikke økonomisk grundforløb, og det skal jeg faktisk snart til eksamen i, så... Og AP. Jeg ved ikke, om jeg skal tage bælte i min bukse, eller om jeg ikke skal. Så det der sker lige nu er, at jeg står inde i min cykelskål. Jeg har taget min regnhat på, så min makeup ikke får helt op. Og det regner fucking meget. Jeg stod på bagsiden, fordi det ikke vil regne. I min cykel i det her vejr. Hey guys. Jeg er lige kommet hjem på skole. Klokken den er 2:30. Jeg har kun 3 minutter i dag, men jeg finder ikke. Nå, men jeg overvejer lidt at fjerne min makeup, fordi jeg overvejer lidt. Okay, jeg overvejer bare at filme. Jeg overvejer at filme min hverdagsmakeup. Jeg ved ikke, om jeg magter lige nu. Jeg skal som sagt til middag her klokken 18 inde i Kødbyen. Så ja, jeg tror egentlig bare, jeg vil slappe af. Klokken den er lidt i... Jeg falder lige i søvn. Jeg er seriøst så træt. Men ja, jeg skal op til bussen og tage den om en halv time, så jeg kan være derinde. Hinanden. Ikke at jeg måske sådan skulle ind og løfte Maybelline, det kører rimelig godt, men i hvert fald så er det for mig meget alternativ. Vi er kommet til middag. Det er på Novo i Kødbyen. Jeg har lige taget den her læbeste på. Og jeg synes, den er vildt flot. No, they'll be back. Det er faktisk også virkelig, virkelig hyggeligt. Nå, det er jeg glad for. Vi har bare, ja, skulle hygge. Nej. Nå, så jeg tænkte, jeg lige ville give en opdatering. Klokken den er 9:30 eller sådan noget der. Nå. Når du går ind i byen på det her tidspunkt, så er der seriøst så mange, der dytter, og der spørger, om du vil få, de vil give dig et lift og sådan noget. Nej, tak. Nå, men så er vi indtil den der middag, og det her budskab går ud på sådan sensational. Ej, hvor er det fucking ægget at vlogge nogle gange. Så begynder Charlotte Caroline bare at stå og rose alle en efter en. Ja, hun sagde bare de sødeste ord, og sådan, ærligt, hun er bare verdens sødeste person. Fordi at den her kampagne går ligesom ud på, at man skal rose andre kvinder og sådan noget der, og så stille hun sig bare op og rose hver for en, som var med til den her middag, og jeg er mega beæret for, at jeg fik en invitation. Det er bare, at det ikke noget reklame eller noget det her. Det var, fordi hun er blevet it girl for Maybelline, og så ville jeg selvfølgelig godt støtte op omkring det. Så ja, hun er pisse sød at tjekke hende ud, ærligt. Hun har også en YouTube-kanal, hvor hun blogger og sådan noget der. Mine ører gør ondt, fordi jeg har øreringe i, kender I det? Og de bliver sådan lidt for tunge. Jeg er så træt, og jeg magter ikke.
Jeg magter ikke en skoledag i morgen. Hvor går det fri at lave det her fuldtid? Eller, så er jeg i hvert fald ikke fri, men du ved, skal jeg ikke spille min tid på at gå i skole. Jeg håber virkelig meget, at jeg kunne lide min vlog. Sådan, jeg ved ikke om sådan havde der et stankelben på hjørnet. Og jeg ved egentlig ikke, om jeg kunne lide, at jeg sådan har sat 2 dage sammen, eller hvad. Jeg tænker ikke, det gør en stor forskel for jer, fordi sådan, når andre siger det, så er jeg sådan lidt, at vi skulle da lige glæde-agtigt. Jeg håber i hvert fald, at jeg kunne lide den her vlog. Og så ses vi bare i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!